advarer jer om, at I vil blive inviteret ind i podcasten, og jeg har sagt ja til det. Havde I gjort jer nogle tanker om, der var noget, I gerne ville sige? Det ser ikke sådan ud. Nej. Men det klipper vi ud. Ja. Tak for invitationen til Spanien. Ja, lige præcis. Vi er til Spanien og snakker om podcast. Yes, vi kommer. Og hvor er det fedt, I begge to er kommet ud på den anden side. Ja. Og vi stadigvæk har Ja, det er det aller vigtigste. Ja. Og det her med, det er vigtigt, at vi snakker om det, og snakker om sammenholdet, så mange som muligt får lov til at lære det at kende. Fordi hold kæft, hvor er det genialt. Altså, det er det virkelig. Unikt. Et virkelig unikt redskab. Ja. Så brug det derude. Ja. Hej Anne. Hej Mette. Så sidder jeg hernede. Velkommen i solen. Ej, vi sidder ude på altanen. Ja. Og det er jo også, skal vi lige sige, hvis man kan høre alt muligt blablabla i baggrunden, så er det fordi, der er fuld gang i torvet dernede. Ja, det må man sige. Jeg er jo simpelthen kommet på besøg hos dig, men ikke alene. Nej, vi har glædet os, eller jeg har glædet mig rigtig meget til at se jer alle sammen, fordi vi har taget en venindegruppe med. Og dem skal vi jo udspørge lidt omkring, hvordan det har været at være pårørende. Ja, og så kommer vi selvfølgelig også ind på appen Sammenholdet, fordi det var ligesom der, al korrespondancen kørte. Ja, som jeg jo lærte af dig. Ja. Og hvor lærte du det egentlig fra? Hvor fik du? Jamen, det sjove var faktisk, den var helt ny, da jeg kom i behandling, tror jeg. Men det var en kollega, en grafisk designer, der havde været med til at udvikle den sammen med Kræftens Bekæmpelse. Og hun fortalte mig om den, da jeg fortalte, at jeg havde fået brystkræft. Og det sjove var, at lige meget hvor jeg spurgte hende i sundhedsvæsenet, så var der ikke nogen af dem, der kendte den. Men den var også meget ny. Men det, der så overraskede mig rigtig meget, da vi talte med Marianne i sidste afsnit, var, at hun heller ikke havde hørt om den. Nu er der altså gået, jeg ved ikke hvor mange år. Ja. Og den er åbenbart stadig ikke sådan udbredt i det der infomateriale. Ja, jeg holdt øje med den på Rigshospitalet, og der hang den. Der var både på skærmen, der kørte noget, og så sådan en skærm, man kan sidde i venteværelset og kigge på. Og så hang den på sådan et stativ, så de havde altså været ret gode til at... Ja. Men jeg tror faktisk, jeg fangede den, fordi du havde brugt den. Så måske er der også lidt... Ja, der er også mange informationer, når man starter i sådan noget, så man kan ikke rigtig overskue sådan en ekstra ting. Så det er jo rigtig godt, hvis man kan få anbefalet den til alle dem. Nu gør vi i hvert fald vores bedste. Det er det. For at få den ud over rampen. Ja, og skal vi ikke bare sige hej til de andre? Det synes jeg, ja. Så hej Margit, hej Marianne og hej Sanne. Hej. Hvad hedder det? Det var da super fedt, I gad at være med til sådan et lille hvad hedder sådan noget? En lille seance her. Ja, et lille podcast. Ja. Fordi, altså det sjove var faktisk i morges, da vi sad og talte, der kom der lige sådan en lille aha-oplevelse, kan man nærmest sige, på den kedelige måde, fordi vi sad og talte om, Marianne, du nævnte, hvad var det, du sagde? Omkring det der med, der kræft? Ja. Jeg troede jo lige, at vi var 2 i den her 5-kvindesgruppe, der ikke havde haft kræft, hvor jeg så fandt ud af, at det faktisk kun er mig, der ikke har været ramt på en eller anden måde. Og man siger jo også, at det er hver tredje, ikke? Ja. Altså af alle kræftformer, kan man sige, der får. Det giver sådan lige lidt myrepatter, kan jeg sige sådan, fordi det er lidt uhyggeligt. Så vi er altså helt oppe på 5, ikke? 80% her. Ja, det er en høj procentdel. Ja. Men det er så forskellige. Anna og jeg har jo haft brystkræft, og Sanne, du havde... Jeg har haft forstadie til underlivskræft og forstadie til hudkræft. Ja, så du har ikke på den måde, på samme måde i hvert fald været i behandling, som vi har. Nej. Og Margit, du har også... Ja, kræft i kønslæberne. Ja, så det er ikke det samme som livmoderhalskræft? Nej, men det kommer, fordi jeg har haft livmoderhalskræft, eller forstadie til det for 18 år siden. Okay. Så ligger det i dvale, og så kan det risikere at bryde frem. Vidste du det dengang? Nej, det anede jeg ikke. Det har ikke fået noget som helst at vide om. Nej. Og det var også et tilfælde, det blev opdaget. Ja. Så det er også en anden... Blive screenet. Ja. Det er regel nummer 1. Sige ja tak til alle de der screeninger. Lige præcis. Ja. Jeg var jo også rigtig dårlig til det. Jeg missede jo også missede. Det var måske lidt valgfrit, og jeg tog ikke til de der første brystscreeninger. Nej. Jeg tror så heller ikke, at det lige i mit tilfælde har hjulpet, men det kunne hjælpe mange andre jo. Ja. Så, ja. Men jeg tænkte faktisk lidt,
at vi måske skulle starte med en snak om, hvordan det i virkeligheden er at være pårørende til nogen med kræft. Nu ved jeg ikke, om I har haft andre tæt på. Jo, jeg har. Marianne nikker. Ja. Hvem har du haft? Jeg har haft min mor, Ja. og jeg har mistet til kræft også. Kusine, fætter. Det løber i Så familien. der er noget, ikke? Ja. Ja. Og det har også været andre former for kræft end brystkræft. Der har været en med galopperende brystkræft. Okay. Min mor var i halsen, og Ja. min fætter var i lungerne. Ja. Så, det var lidt Så du har det helt inde på livet, ikke? Ja. Fordi ellers så sidder I her jo i jeres egenskab af veninder. Ja. Fantastisk. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at starte med at høre, hvad I tænker, altså hvordan det egentlig er at stå på sidelinjen, når man sådan først får det at vide, at der er en, man kender ret godt, der har fået kræft. Altså hvad det første er, man tænker, og hvordan forholder man sig til det, og ved man overhovedet, hvordan man skal, hvor meget man må spørge ind, og Jeg og så tænkte videre. bare, fuck, Ja. hvad skal jeg gøre? Også fordi vi er jo i den her venindegruppe, altså vi er jo tæt, men vi ses jo ikke. Nej, der går lang Sådan tid til imellem hverdag. i Der hvert går fald. lang tid Ja. imellem, vi ses. Nogle Og så var det sådan lidt, shit mand, hvad er min rolle i det her? Hvad bliver der forventet af mig i forhold til at spørge ind, i forhold til at følge med, i forhold til at tilbyde hjælp, og hvad kan jeg gøre? Kan jeg gøre noget, eller er det bedre, at jeg lader være med at gøre noget? Eller, altså Ja. virkelig totalt i tvivl. Ja. Havde slet ikke nogen idé om, hvad skal jeg i Og det måske her? kan det også være lidt svært at vide, hvor tæt man faktisk er på. Ja, men Altså det er i det. virkeligheden i hele den der kreds, Ja. der er omkring. Ja. Fordi vi render jo ikke sammen, eller har jo ikke rendt sammen sådan tit og gået til kaffe sammen. Det har jo været i gruppen her, og dengang vi pendlede, Ja. at vi ligesom har været sammen. Så jeg tænker også, for mit vedkommende, jeg følte mig også sådan et skridt længere ud, eller noget længere ud end pårørende som sådan, men også fik den samme følelse som Markus. Eller som Markus. Jeg skifter lige navn. Ja. Så mange fuck, ikke? Også fordi jeg kan huske, at vi lige havde siddet op hos Sanne i forbindelse med corona-halløj, og vi har siddet og snakket om netop kræft, og med at det kunne ramme, hvad var det, vi regnede, hver tredje eller sådan noget, ikke? Og vi så sad og talte, ikke? Ja. Og når vi så ser på her nogle år efter, ikke? Ja. Fuck, ikke? Så er det, lige Det synes jeg er lidt. enormt scary. Ja. Men jeg synes også, at det var... Jeg synes også, jeg havde svært ved at vide, hvordan jeg skulle forholde mig. Ja. Så jeg synes, det var fedt, I begyndte at skrive på den måde, for så kunne man sidde og grine og græde Ja. med. Og, ja. Og vi skulle måske lige fortælle, hvordan den her app sammenholdet egentlig fungerer, ikke? Jo. Fordi den er jo gratis at downloade og gratis at bruge, og det er ligesom sådan et lukket chatnetværk, kan man vel nærmest sige. Så det der egentlig er, der er sådan ligesom et par pointer med den. Den ene er netop den her med at holde folk opdateret et sted, Ja. og når man ligesom selv har overskud til det, plus at man faktisk kan dele det op i to grupper. Dem, der de nære kalder det og så de andre i gåseøjne. Ja. Så man måske har 2 informationsniveauer, ikke? Og så... Kan man lægge opgaver ud, ikke? Hvis man har brug for hjælp til noget, du kørt eller bragt eller et eller andet, ikke? Ja, man kan ligesom stille spørgsmålet, er der nogen, der kan køre mig til Ja. kemo eller et eller andet? Og så kan folk jo se, hvem der byder ind, så man ikke behøver at tale med 20 mennesker, før man rammer nogen, der kan. Ja. Eller købe ind, eller passe børn, eller et eller andet, ikke? Jo. Mange ting. Jeg kan huske, at du sagde, at da du startede op, at det var rart, der var et sted, så når du kiggede, fordi du også arbejdede samtidig med, at så var det ligesom sådan, hvis du, at herovre, der foregik kraftsnakken, og de andre steder var du Helle. Ja. Og jeg kan huske i starten, jeg tænkte, det er sgu lige meget. Altså, det er jeg ligeglad med. Jeg kan godt være på flere medier. Men det var faktisk rigtig rart, det der med at ligesom sige, det er herovre, den foregår. For man kommer også til at skulle sidde og svare på meget det samme. Folk spørger jo om det samme, ikke? Altså, det er jo også, I sidder med en, sådan en, hvad skulle vi have gjort? Det er lidt den samme følelse, man sidder med, ikke? Ja. Jeg har savnet rigtig meget, at man kunne se billeder. At man kunne vise billeder der. Ja, og det kan man stadig ikke, Nej. tror jeg faktisk. Så det synes jeg, det var sådan lidt En ærgerligt. lille opfordring måske. Ja. Men det kan også være, at der er nogle argumenter for, at de har valgt at udlade det jo. Ja. Men det er rigtigt, fordi det betyder måske meget, det der med håret falder af, og ja, du havde meget hudproblemer og så videre, ikke? At man kan jo få et chok, tænker jeg, når man lige når man pludselig ser mødes, folk. ja. Ja. Hvis man så har set et billede på forhånd, så ved man,
Ja. Hvordan man indstiller sit ansigt, inden man mødes. Så man ikke ligner et eller andet. Vi var jo ligesom advaret, ikke? Men altså, jeg mødte da dig, Anne, nede på gaden, fordi vi har jo ligesom boet naboer til hinanden. Og der havde du jo fortalt om, hvordan du så ud på skrift, men fra at have læst det på skrift og så til at møde dig på gaden, det var altså en verden til forskel, ikke? Og altså, men vi kunne jo så gudskelov bare grine af det, og du havde jo din humor med, ikke? Så, men stadigvæk så var det da, hold da op, mand. Altså, ja, der var man jo, der kunne man måske godt have haft brugt et billede for inden, ikke? Man laver sig jo altid nogle forestillinger. Ja. Men jeg vil også sige, at jeres beskrivelser, de ansporer jo altså også til at få sat aktiviteterne i gang op i hjernen til, altså der kom jo mange billeder frem. Ja. Når vi sad og læste det, ikke? Altså, fuldstændig, ikke? Altså specielt dig, Anne, du var virkelig god til at og sætte billeder på. Altså meget nærgående beskrivelse, ikke? Så det satte virkelig i gang, ikke? Og det var samtidig ikke, så man sad og grinede, når man læste. Andre gange, så var det så tårerne, de trillede, ikke? Altså, du har faktisk fundet et meget godt eksempel, Sanne, da du lige kiggede lidt igennem. Vil du ikke prøve at læse det op en gang? Jo, det kan jeg godt. Det var i forhold til håret. Det var jo en af dine store fokusemner, Anne. Ja. Fordi du har jo du har allerede igen et meget, meget lækkert langt hår, ikke? Jo. Så det var... Jo. Jamen altså, jeg kan jo godt læse det. Du kan også læse det, Anne. Nej, du må gerne læse det om. Nå, men du, Anne, du har jo så givet det en overskrift, der hedder Håret. Ja. Og så skriver du, oh my god, hvor skal jeg starte? Altså dem, der siger, at håret vokser 1 centimeter om måneden, lyver, udråbstegn. Her er faserne indtil videre. Jeg er gået fra Smigel, a.k.a. Anne Skallepande, til at ligne en 100-årig mand på et plejehjem med lidt fint hvidt hår i nakken, til en Playmobil-hat eller rygertæppe, om man vil. Det er meget blødt. Til en form for Beavis and Butthead-hat. Og lige nu ligner jeg allermest en total damebobbel bedstemor. Jeg overvejer at give semistridt kemokrøller-ish hår et blålilla skær og pynte det med et hårnet. Og håber inderligt, at 50'ernes bedstemor-look er på vej ind her i foråret. Håret vil kun, som det selv vil. Der er lang vej til, at jeg kan tæmme det med et fladjern. Og man kan sige, at det der var meget fedt ved at skrive inde i sådan en app, og det var jo for vores vedkommende, var det i hvert fald sådan meget envejs kommunikation, og så havde I en mega søde respons. Men jeg havde i hvert fald fra starten skrevet, at jeg kommer ikke til at svare på de der, men jeg læser dem alle sammen. Altså det der jo kom ud af det var jo, at man blev jo meget friere i den måde, man fortalte om tingene på. Ikke? Altså man ville jo aldrig sidde og fortælle sådan over en kaffe eller en telefon eller et eller andet. Nej, og det er jo ikke til de 7, 8, 10, 20 mennesker, der skal det vide, fortæller man ikke den samme historie på den samme måde. Nej. Den er jo sjov lige der, hvor Anne finder på den og skriver den, og vi andre, vi har jo siddet og hulket af grin ved at læse den, hvor den der, altså, det var ikke sket, hvis ikke det var sådan en app, hvor vi alle sammen var inde og læste, og det lige blev skrevet i øjeblikket. Ja. Nej, og man kan sige, at det bliver meget fyldestgørende, fordi jeg ved ikke, hvad har der været i mit netværk, var der måske en 20-30 stykker alt i alt, ikke? Ja. Familie og venner blandet. Jeg ved ikke, hvor mange der var. Jeg kan ikke huske det. Nej, men det er jo, altså, så det bliver sådan en... Det blev sådan noget, altså det blev jo både familier, det blev nære venner, og det blev kollegaer. Ja. Så det blev mange lag, faktisk, ikke? Og Men er man ikke lidt ligeglad, tænker jeg, når man er i det? Man først er kommet i gang. Altså jeg vil sige, det man skulle tænke lidt over i starten, når man spurgte, om folk ville være med i netværket, så skulle man altså lige lure, om det kunne godt være, at de selv kunne vurdere, om de var til hardcore info, eller de bare gerne ville holde sig orienteret. Ikke? Fordi der er meget forskel på, hvad folk sådan har lyst til og kan håndtere. Jeg havde ikke ret mange inde i det nære. Jeg havde slet ikke den nære. Nej, det havde jeg. Men det havde jeg, fordi jeg brugte jo min gamle overbo, som egentlig er en nyere specialist, men hun ved jo noget om at læse det der lingo. Så hende brugte jeg jo meget til alle de der detaljer. Og så min svigerinde for eksempel var en af dem, der bare gerne ville have alt at vide. Ja. Men egentlig ikke på den måde responderede. Sådan havde hun det bare.
Og det tror jeg, man lige skal overveje i hvert fald. Ikke? Fordi det er ikke alle, der har lyst til alle detaljer jo. Og det er måske heller ikke alle, der har haft lyst til billeder, så på en eller anden måde. Ja. Fordi det kan godt komme for tæt på, tænker jeg. Hvad tænker I? Men kan man så på forhånd vide? Altså, Nej, altså det nu, tror jeg ikke, man kan. kunne I på forhånd vide, Nej, men jeg spurgte folk. Jeg forklarede dem, at jeg har denne her gruppe, og jeg har denne her gruppe. Ja. Den her gruppe, det er sådan Ja. almindelig orientering. Og den her, det er simpelthen alt. Men det var sådan, nærmest, ja, ikke? det var så fordi, du havde spurgt på forhånd. Det var Ja, ikke sådan ja. ud fra din vurdering. Ja. Det var, Ja, det er det rigtigt. var ud fra en efterspørgsel. Ja. Men jeg ved ikke, hvor jeg havde været uden den der app der egentlig, fordi man kunne slet ikke overskue at tale med folk, synes jeg i starten. Altså, jeg har en veninde efterfølgende, der også har haft kræfter. Hun ville ikke bruge den. Hun brugte så, Facebook, altså, eller en gruppe derinde, ikke? Okay. En chatgruppe, eller på Messenger hedder det vel. Så det, og det fungerer selvfølgelig lidt på samme måde. Jeg synes bare ikke, at det er helt så fedt at dele alt muligt derinde. Nej, Vel? Det er nej. ligesom, det her er meget mere lukket. Ja, det er lukket. Og sikkert, Ja. kan man sige. Ja. Men hvorfor vil hun ikke bruge sammenholdet på det? Jeg tror, hun orkede ikke, og det er måske det, der er. Det er måske derfor, den ikke er så udbredt. Hun orkede ikke en ny. Altså, man står i så meget nyt, og så en ny platform, og skulle invitere venner. Og jeg kunne også huske, at jeg havde faktisk noget bøvl med at få folk ind. Altså, jeg havde flere, der flere gange havde forsøgt, og så kunne de ikke, fordi man skulle lave en kode, eller hvad det var for noget. Ja. Så jeg havde faktisk flere, der ikke kunne rigtig finde ud af at komme på. Ja, de gamle havde lidt svært ved det. Ja, så jeg tror, det var måske det, der lidt mere brugervenligt, men det er rigtig nok, man er jo på mange platforme efterhånden, ikke? Ja. Men lidt tilbage til veninderne, når nu vi har dem. Ja. Jeg kunne da også godt tænke mig sådan at høre, sådan, vi var lidt i gang med det med generelt, hvordan er det at være pårørende til en kræftsyg? Altså, hvad er det, man står i? Hvordan er det at være på jeres side af forløbene? Og er der forskel på, og det er der jo, hvor tæt man er på, ikke? Jeg synes et eller andet sted, altså nu igen, jeg boede nabo til Anne, da du fik konstateret det, og altså jeg vil sige, men jeg følte ikke rigtigt, at man slog til. Altså på trods af, at vi boede nabo til hinanden, altså jeg tænkte jo virkelig på dig hver eneste dag. Ja. Det gjorde jeg altså også på dig. Du var helt inde her. Nej, men altså generelt, ja, så følte jeg bare ikke, at jeg gjorde nok. Altså, man skriver jo selvfølgelig, om er der noget, jeg kan gøre, og skal jeg komme ind med noget, og nu havde du jo især problemer med smagsløgne, og det havde svært ved, hvad du kunne lide og drikke, både drikke og spise, ikke? Men jeg havde hele tiden den der tanke, er der et eller andet, jeg kan gøre. Og problemet, synes jeg jo, det er, at man måske et eller andet sted går og venter på, at I så vil tage kontakt til os og bede os om hjælp. Og det er jo fuldstændig galimatias, for det ved man jo, at det gør man jo ikke. Altså, der er det jo os som pårørende, der skal komme til jer og sige, nu kommer jeg lige forbi, og så afleverer jeg lige en pose med et eller andet, og går igen, hvis ikke du har lyst til besøg. Eller, ja. Det er faktisk præcis den problematik, vi har talt om for os, ikke? Fordi I aner ikke, hvad vi har brug for, og det gør vi faktisk heller ikke rigtig selv. Og så står man ligesom lidt i... Så jeg tænker lidt, vores konklusion måske er mere det der med... Bare gør det. Find på et eller andet, du tænker, du selv vil kunne bruge i den situation, og så gør det. Lad være at spørge, fordi vi kan ikke tage stilling til det alligevel. Altså, jeg fik af min storebror, der fik jeg sådan en pakkekalender. Hans storebror, hans familie, hans børn. En pakkekalender, og altså, det var... altså, i midt i alt det der, så glæder jeg mig til om morgenen at pakke den der pakke op. Og selvom der var noget, jeg ikke kunne lide, altså, fordi jeg kunne ikke lide kaffe, men jeg tænkte, det kommer jeg jo til på et tidspunkt igen, og kunne godt lide, ikke? Men det var bare det, der var et eller andet sådan... Det var, og det havde jeg aldrig bedt om. Nej. Og så, jeg opdagede det jo meget ved, at der var en veninde, der ville tilbyde mig en behandling nede i sådan en spa, og så skriver hun, hvad kunne du tænke, der var sådan lidt... Jeg aner det ikke. Så jeg ville aldrig have svaret på den. Nej. Og så går der en time, og så skriver hun, du møder i morgen klokken 7, og så har jeg fundet ud af, hvad jeg gør. Ja. Og jeg tænker, det var bare helt fantastisk. Ja. Altså, fordi... Og så kan man altid i morgen klokken 7, hvis man har det møg skidt, jamen så laver vi et andet tidspunkt. Ja. Ikke? Altså, det... og grunden til, at hun gjorde det, var faktisk, fordi hun har haft en veninde, der døde af brystkræft. Hvor hun efterfølgende sad med den der, hvorfor gjorde jeg ikke noget? Fordi hun havde heller ikke sagt til det. Nej. Så hun havde besluttet, hvis hun nogensinde stod som pårørende igen, så var det hun ville gøre. Og det kan jeg mærke, den har jeg også taget til mig. Altså hvis jeg bliver pårørende, Gud forbyde det,
så igen, så tror jeg også, jeg vil, altså... Og så vil jeg lige sige, at man sidder jo altså heller ikke og forventer, at folk skal gøre noget, så det er jo helt i orden bare at følge med på sidelinjen, hvis det er det, man vil. Ikke? Jo. Altså der synes jeg, at lige præcis sammenholdet var genial. Fordi, specielt med dig, Mette, jeg sad jo langt væk. Altså du er i Næstved, og jeg sidder i København. Men det at kunne følge med i, både hvor du er i processen, men også alle de mennesker, der er omkring dig, som er der. Ja, så ved man, så at man ikke er alene. okay, du er ikke alene i det, så jeg behøver ikke at gå herinde og have dårlig samvittighed over, at jeg ikke har tid til at køre ned og finde ud af, hvad du har brug for jeg kan se så mange mennesker, der følger med, så mange mennesker, der svarer på dine opslag, at der faktisk var rigtig mange omkring dig. Ja. Og der var også noget af kommunikationen, altså, hvor det var sådan lidt, de pårørende gav jo også indimellem udtryk for, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre for dig. Sig, hvis der er noget, du skal bruge, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nej. At jeg kunne se, at jeg er ikke den eneste, der sidder og tænker, hvad kan jeg gøre? At det der sammenhold, det fællesskab, det var helt genialt. Altså, jeg synes, det var så fedt at være med i. Det er et meget passende navn. Ja, det er det virkelig. Fordi den der magtesløshed, man ellers godt kan føle i forhold til pårørende, den var ikke lige så stor. Nej. Fordi vi var mange, der bar den på fælles skuldre. Ja. Men alligevel så synes jeg også godt, jeg vil give Sanne ret, fordi jeg synes også, jeg sad lidt med dårlig samvittighed og ikke rigtig at byde det er de der hjælpepersoner. Og byde ind med noget, ikke? Også, hvad skal jeg byde ind med? Men så også igen, så fornemmer man, der er jo nogen, der er tættere på, end jeg er. Og det er ikke fordi, man ikke vil, det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Men hvad kan jeg gøre, ikke? Og så kan man godt føle sig sådan lidt, hvad er det lige, ikke? Men er det ikke også en af tingene, der er problemet, hvis man nu ikke havde en app som sammenholdet? Det der med, kan man ringe? Kan man tillade sig at ringe? Forstyrrer man? Jeg vil ikke tænke nu, hvis du lige sover, og du endelig er faldet i søvn, og så ringer jeg, eller sådan et eller andet. Ikke? Ja, så man er nok lidt tilbageholdende, eller ville man være, hvis ikke man havde det der sammenholdet i hvert fald. At det gjorde man jo så alligevel. Men jeg synes, det var dejligt, at man kunne sende en hilsen derinde. Ikke? Jeg tænker på jer, ikke? Og det betød jo ufattelig meget, selvom der ikke egentlig var noget sådan, hvad kan man sige, konstruktivt i det, sådan set, men det betød virkelig meget. Ikke? Men jeg har da også givet det videre, altså inde på arbejde til familie og venner, og fortalt vidt og bredt om det her, ikke? Og alle folk har jo synes, det var helt fantastisk koncept. Ja, og man kan jo i virkeligheden bruge det til alle former for længerevarende behandlinger og så videre. Det behøver jo ikke at være kræft i virkeligheden. Nu er den så bare koblet op på kræftens bekæmpelse, og man kan få info igennem appen og sådan noget, ikke? Men det kan da godt se. Og man kan jo også bruge den på den måde, at der er andre, der sådan set kan administrere den for en, hvis man ikke selv kan overskue det. Ja, sådan lidt et rejsebrev, ikke? Der er lige en, der opsummerer og sender ud. Så det er faktisk meget smart. Ja. Hvad har du på din spørgeliste der? Har vi den overhovedet? Hey, det kan godt være, at vi lige skulle hente den frem. Jeg havde da kopieret den. Nå, har du den? Ja. Hjælperne har den. Ja, det er godt. Vi er altid prepared. Ja, jo, men Ikke engang løgn. jeg kunne egentlig også godt tænke mig at høre lidt ind til det der med, hvordan har det påvirket jeres liv? Det der med, lige pludselig er der en, der har fået kræft. Altså, hvad giver det af refleksioner over ens eget liv i forhold til en selv? Vildt meget. Altså, kommer tæt på. I forhold til det der med at blive screenet, i forhold til det her med at begynde at blive taknemmelig i hverdagen. For at du er i live, og du er sund og rask, og for det er ikke en selvfølge. Så det giver dig sådan nogle, okay, og lige husk, der er måske nogle venner, man skal huske at ringe til, eller lige skrive til, eller et eller andet. At det spreder sig sådan lidt ud i ens eget netværk også, at vi skal lige huske at passe på hinanden. Jo, og den er bare tanken generelt om, at det kan ramme os alle. Altså, vi har jo lykkeligt gået rundt i den her pigegruppe og tænkt på, at vi er home safe, ikke? Og lige pludselig så bliver du ramt med det, ikke? Og så når du nærmest er sluppet ud, ikke? Så rammer det andet, ikke? Altså, vi var jo nærmest i chok, altså lige fra day one, hvor du bliver ramt med det, ikke? Og så og så løb det et par år, ikke? Plus, og løber jo i princippet stadigvæk, ikke? Det bliver jo stadigvæk masser af bivirkninger, ikke? Og du er jo også blevet preppet på en eller anden måde, jo, ikke?
ved at have fulgt med på min. Ja, Ja. jo, det passer meget godt. Da du var ved at være færdig, så startede jeg op. Så tænkte jeg, okay, nu skal jeg igennem. Ja, altså jeg kan faktisk huske, da jeg fik kræft, eller der, fordi jeg gik jo også 70 dage uden at snakke med nogen om det, andet end sådan lige 2, fordi at, ja. Og der kan jeg huske, at jeg satte mig faktisk ned og læste din igennem. Hele din igennem. Okay. Også for det der med, hvornår var det, der var det, og hvornår skete det, og så det der med, hvornår var det, dit hår faldt af, og altså de der ting, ikke? Så jeg kan faktisk huske, at jeg sad og læste den igennem, da jeg blev en lørdag morgen, jeg sad og kørte hele din seance igennem, ikke? Ja. Ja, jeg tror bare, det man er i en flok. Altså, der er nogle andre bodies sammen med en, ikke? Ikke alene. Ja. Og der får man jo også bare en dagbog for æren, ikke? Fordi jeg er da vildt dårlig til at huske detaljer om sådan nogle ting og sådan noget, men lige pludselig så har man det faktisk. Ja. Og jeg synes, det var mega befriende at kunne skrive sådan med noget selvironi og sådan noget, fordi det havde man virkelig brug for. Og jeg synes også, at I har været så gode til den måde, I har administreret det på, og den måde, I har skrevet derinde. Fordi alle er enige om, det her det er fucking alvorligt. Men I har gjort det med noget humor og med noget netop selvironi. Så det sådan har lettet tonen på en eller anden måde midt i alt det her gravalvorlige. Ja. Og I har ligesom ikke bedt os om at have ondt af jer. Nej. Altså, I har ligesom bedt os om at være med Ja, i være det forløbet, støttende. og være støttende, og så få et grin også en gang imellem, ikke? Ja. Altså, Og beskrive det er på den faktisk måde, ikke? også, det synes tror har jeg, været befriende. en vigtig pointe, kunne jeg forestille mig for de fleste, at det er bare det sidste, man faktisk har brug for, at folk har ondt af en, fordi det er jo ikke opbyggende. Nej. Nej, det er jo så der, hvor jeg bare overhovedet ikke er enig. Ja, det var det Ja, har den har vi faktisk været talt om. inde på før. Jeg er faktisk ikke, jeg blev enormt provokeret, når min kæreste for eksempel sådan prøver, om det er ikke så slemt-agtigt. Hvor sådan, jo, det er fucking slemt. Altså, jeg klør af helvede, undskyld. Jeg klør som en sindssyg. Altså, så ja, du skal ikke forklare det generer mig helt vildt. Ja. Nå, men, Altså, der, det men fik der er jo man slet forskellige ikke. måder at... Ja, altså, men jeg siger bare, det er ikke ens. For mig vil det ikke, det der med ligesom at glatte det hele ud og lave et glansbillede ud af, at det ikke er så slemt. Nej, men det er man faktisk kan heller ikke det, jeg godt mener. tage alvoren. Ja. Altså, møde alvoren. Hold kæft, hvor er det fucking irriterende. Ja. Du klør så meget. Ja. Jeg er glad for, det ikke er mig. Det vil jeg bare sige. Altså, det har det er en været anden rart. måde at reagere på, I stedet for det der med, at det er ikke så men slemt. det er fuldstændig det, jeg mener. Ja. Fordi det er lidt det der med, så slår lille Per knæet, siger du, nå, hvor er det synd, og det gør nok ondt, og sådan noget. Så gør det jo fandme ondt. Ja. Men man kan godt sige, af for den der mand, kom lige her. Så kigger Så vi på det puster der, på ikke? det. Altså, der er jo forskellige måder. Ja, jeg tror faktisk bare, at jeg stadigvæk vil have det. Nå, det du vil gør også gerne. ondt. Nå, okay. Men det skal man jo måske også lige gå ind i. Ja, det er alvorligt, det her. Det er forfærdeligt. Ja. Men jeg tænker også på, Anne, ville du have haft brug for, at vi havde skrevet på den måde inde i sammenholdet? Hvor er det også synd, og hvor er det også... Nej, jeg tror ikke, det var så meget på skrift. Jeg tror, det var det der med, når man var sammen med nogen, at det var sådan det der med, at det er også en hård kamp, det her. Altså, og man kan sige, selvom vi skriver det med humor, så er det jo en hård kamp, når man står i det, ikke? Jo. Det er der jo ikke nogen, der er i tvivl om. Nej. Så jeg tror, derinde der var det egentlig bare rart med sådan noget, du ved, de der tilbagemeldinger, der kom, det blev man enormt glad for. Altså, og det er lidt, som du siger også, det der med, skal man ringe, eller skal man ikke ringe? Ring heller en gang for mig, end at være med at ringe, fordi jeg sad nogle gange og var ensom. Ja. Og jeg følte nogle gange, når jeg mødte folk, også veninder, at man minder folk jo om døden. Ja. Et eller andet sted, så sker der jo noget over i den anden, Ja. og det kan man godt mærke, når man står i det. Ikke? Ja. Og jeg tænker også, altså hende vi interviewede fra Kræftens Bekæmpelse, hun sagde også, at der var mange, der klagede over, at veninderne faldt fra. Ikke? Ja. Jo, de var sådan nærmest skuffet over dem på en eller anden måde. Og det kan man sige, det kan man jo heller ikke tillade sig, fordi det netop er så svært det er at så vide, svært. hvordan man skal reagere. Ja. Så jeg tænker også, det er super fedt, at vi kan have den der snak om, hvordan er det at være pårørende egentlig? Hvad er det, der sker over hos jer i det her? Og hvordan kan vi hjælpe hinanden i det? Ikke? Men det er rigtigt nok, det er nok i virkeligheden klassikeren, og jeg tænker ud fra, hvordan jeg er og har det. Ja. Og så laver man en generalisering, ikke? Ja. Men der er jo meget forskel. Ja. Jeg tror måske, altså nu, jeg sidder med enormt dårlig samvittighed, især fordi at vi boede så tæt på hinanden, da vi gjorde på det tidspunkt. Netop også fordi, at jeg tænkte så meget på dig, som jeg gjorde, ikke? Ja. Altså, hvor jeg netop, jeg skulle bare have grevet den knogle, eller gået ind til dig, og sagt, at jeg har brug for noget, eller skal vi gå en tur, eller et eller andet. Jeg kan huske en gang, du kom faktisk med en gave fra jer alle sammen. Mange tak for den. Og så satte du den uden for at gik. Ja. Jamen, Og det kan jeg bare huske, at det ramte mig faktisk. Ja. Det der med, at
Ja. Og så var jeg faktisk i kræften, vi har noget med at sige faktisk her i gruppen, i kodeordet. Ja. Jeg havde en god snak med en inde i Kræftens Bekæmpelseshus der, som sagde, som faktisk løftede mit blik til det der med, jamen Anne, det er ikke en afvisning af dig. Det er garanteret det er rigtig svært for den der person, der ikke har tur bank på. Eller, jeg ved ikke, om det var derfor. Det er en hensyntagen, det er den der med, at de ved heller ikke, hvad de skal gøre. Og det var sådan lidt, altså det var meget rart faktisk at få den der vinkel på. Ja. Fordi man sidder jo der i sit eget boble, ligesom I går i jeres bobler, ikke? Så dermed der at få åbne øjnene for, hvad sker der i jeres bobler? Jeg tror, det har været i sådan en periode, hvor du også sov meget, og du virkelig kæmpede lidt med det der søvn, og jeg vidste, at du sov også meget. Jeg sov faktisk ikke. Nej. Altså, men det var måske det, jeg prøvede på at sove. Ja, lige præcis. Og så har man netop, som også du sagde, Margit, med, at man ville ikke forstyrre. Ja. Plus, at jeg tror også, det skulle være en overraskelse. Ja. Og jeg kan da godt se, det havde jo selvfølgelig været så meget mere forstærkende med den overraskelse, at jeg havde stået på den anden side af døren, i stedet for bare at jeg kan huske, du kom, da det lige var efter den første kemo, og der tror jeg bare, du var der en halv time, og det var fedt det der med faktisk, fordi så kunne jeg godt mærke, nu kunne jeg ikke snakke mere, eller sådan, fordi man var helt udtaget, ikke? Ja. Men det der med faktisk lige den der halve time, det var faktisk meget hyggeligt. Altså. Og måske er det også i virkeligheden en opfordring til, spørg. Ja. Fordi det er så nemt at svare, hvis man lige får tænkt sig om. Jeg sidder der med en følelse af, at jeg ville ønske, at jeg skal gå tiden tilbage, fordi jeg ønsker ikke, at vi skal gå det der igennem igen, men jeg vil da helt klart, og det håber jeg da ved Gud heller ikke, at jeg får nogle pårørende igen, der skal noget af det samme igennem som jeg, men så vil jeg helt sikkert handle anderledes på det. Ja, fordi jo mere konkret man spørger, jo lettere er det også at svare, ikke? Ja. Altså for eksempel, nu ved jeg godt, du havde tænkt, det også skulle være en overraskelse, og det var jo mega sødt. Har du brug for, at jeg kommer forbi kl. 3 i dag? Eller har du lyst til, at jeg kommer kl. 3 i dag? Eller jeg har noget til dig, skal jeg bare sætte det udenfor, eller skal jeg ringe på? Ja. Ikke? Altså, så kan man jo meget nemt svare i virkeligheden på, hvordan man så har det lige nu. Ja. For jeg synes ikke, det er fordi, at jeg sådan, som sådan har svært ved at tale om sygdom eller noget, så det var ikke fordi, jeg havde det svært. Nej, det er mere fordi, du ikke ved jo, hvordan man har det med det. Og så tror jeg, altså ubevidst, jeg tror bare det der med, når folk hører ordet kræft, altså så bliver vi alle sammen sådan lidt... Det er da skide forskrækkende. Ja. Og jeg tror også, der sker sådan en eller anden blokering, eller noget med, at man får skyklapper på, eller kigger lidt den anden vej, og nej. Og tænk, hvis det ramte mig, så er det bedre ikke at tænke tanken, og gøre som om det ikke eksisterer. Ja, jeg tror sådan... Og det er meget let som pårørende at trække sig på den, at jeg har simpelthen så travlt med dit, og de har alligevel ikke brug for mig, de har jo deres familie eller sådan noget. Og det er der, hvor sammenholdet er genialt, fordi man bliver inviteret ind. Hvor jeg kan huske, da Mette inviterede mig ind, så tænkte jeg, er vi så tætte? Ja. At jeg får lov til at komme med i det var jeg faktisk lidt beæret over. Ja. At jeg blev betragtet som så nær veninde, når nu kun er i pendlergruppen, hvor det er 20 år siden, jeg har pendlet. Og omvendt betyder det jo noget for mig, at du faktisk er interesseret i, hvordan det går med mig. Ja. Altså, så det er jo lidt en win-win, synes jeg, på en eller anden måde. Ja. Men jeg kan godt se sådan generelt, jeg har en anden veninde, som fik brystkræft, hvor jeg ikke var hendes tætteste veninde, men min søster måske var tættere på hende. Min søster trak sig, og så gik jeg ind og overtog den tætte venindeplads. Ja. Fordi min søster trak sig, for der tænkte jeg også, at jeg er jo ikke tæt på. Nej. Men så var der ikke nogen andre, så gik jeg ind og tog. Men det var faktisk også lidt mit billede, at nogle af dem, jeg havde, der var tættest på, var ikke tættest på under forløbet. Nej. Men nogle af dem, der var lidt perifært, de blev mega tætte, og de er så stadigvæk mega tætte. Ikke? Men det var altså... Men det er jo, hvordan hver enkelt reagerer og jeg tænker, på kræft. Det er det. Fordi bare ordet kan jo få folk til at skynde sig og bakke. Ja. Og nu talte vi om det med Marianne, hvor hun simpelthen har... Man kan sige, hun har ryddet lidt ud i sin vennekreds, men det er jo ikke det nødvendigvis betyder. Man skal jo virkelig mærke efter selv, om man overhovedet kan håndtere det her. Hvis man ikke kan, jamen, så er man jo heller ikke til gavn i gåseøjne. Så er det også bedre at trække sig, og helt okay. Ja. Det skal jo også være et personligt valg. Kan jeg være i det her, eller vil det ødelægge mig? Ja. Og vil jeg synes, det var... Jeg var en elefant i en glasbutik i det her, så er det måske bedre at sige nej tak. Ja. Og være ærlig omkring det. Og gøre det fra starten, ikke? At man kan mærke det. Ja. Og så tænker jeg den der med, at vi spørger ud, hvem er det? I har alle sammen en kræfthistorie i jeres nære omgangskreds, ikke? Altså man kan også ramme ind i noget, som ligger et helt andet sted. Ja. At man har mistet en forælder i en tidlig alder, eller et eller andet, ikke? Og det ved man ikke, at det er det, man rammer ind i, og det ved, altså...
Så der kan være mange årsager til, at der sker noget på vennefronten eller venindefronten. Ikke? Ja. Jo. Ja. Er der mere? Er du mere på listen? Ja. Vi kan jo tage dem sådan lidt slavisk. Har der været noget, sådan, I har manglet på appen? I kunne godt tænke jer, der skulle have du været snakker noget. om billeder, ja. Billeder, Ja. helt Og det er, klart sådan har I det billeder. også, simpelthen. Ja, helt Ja. klart billeder. Det var der også mange, der efterspurgte. Ikke nødvendigvis, vil jeg sige. Jeg har egentlig ikke, altså, jeg vil ikke have noget imod, de var der, men jeg har ikke savnet billederne på den måde. Der er ikke. Nej. Der er sådan set. Jeg synes, beskrivelserne har været Ja. geniale. Jeg har været rigtig god til at beskrive jeres tilstand undervejs. Ja. Og jeg tænker også, hvis Men det så- var mig, der var i den situation, så tror jeg faktisk ikke, jeg ville have lyst til at lægge billeder op. Nej, det kan jo også sagtens Altså, være. så- Jeg vil så bare melder lige jeg det bare. der til det der andet der. Altså jeg har det jo også sådan, bare fordi at jeg måske selv har prøvet det, så vil jeg stadig ikke ane, hvordan jeg skulle forholde mig Nej. til, hvis en af jer eller en anden Nej. fik det før. Altså der er nogle ting, man er nødt til lige at pejle sig ind på, ikke? Ja. Der er ikke bare sådan en Nej, der er ikke size et fits facit. all, Nej, eller hvad? der er ikke en faseliste til, hvordan er man den gode veninde i et kraftforløb. Nej. eller pårørende. Man må nej. bare håbe, man Ja. giver noget Ja. god energi videre. Ja. Og det leder mig også over til et af de næste spørgsmål. Sådan, hvad har den største udfordring været som veninde? Det har nok været den der med, Hvordan kan jeg byde hvordan ind, kan eller jeg hvad? byde ind, ikke? Og den der, den der dårlige samvittighed over, skal jeg gøre noget, skal jeg ikke gøre noget, og jeg er så tæt på, nej, der er jo nogen, som er tættere på, ikke? Jeg synes, jeg har været en udfordring lidt, ikke? Fordi man vil et eller andet sted gerne, men jeg synes, det har været svært. Ja. Hvad kunne du have haft brug for? Jamen, så ville jeg jo nok vente den om og sige, ej, hvis nu, hvis Mette havde skrevet, vi bor tæt på hinanden, og skrevet, har du lyst til at gå en tur med mig? Ikke? Altså, jeg vil gerne ud og gå. Har du lyst til at gå en tur med mig? Ikke? Eller, hvor det burde være mig, der har skrevet til dig. Skal jeg ikke komme over, vi går en tur, ikke? Men igen, der har man sådan taget den lidt. Så den er lidt du dualistisk. går en tur med nogen. Ja. Du har Den Men vi kraftsyge kunne også kunne også øve sig i at det. ramme ud, ja. Ja. Lidt, ja. Og være mere Og specifik så i kunne man virkeligheden på måske den bare, der. den første gang, så var der taget hul på bylden, ikke? Ja. Og så kan man sige, så er hun okay med, at jeg byder ind med noget, ikke? Ja. Jo, men det var Jeg jo tror, egentlig er også det, der den skete for os, ikke? Fordi lige så snart du nærmest ikke var helt igennem, men altså du var i hvert fald nået et langt stykke hen ad vejen, Anne, Ja. da vi genoptager vores gåture, ikke? Jo. Og det var jo virkelig fedt, at vi tog de der 10 kilometer en gang om ugen, eller hvad det nu blev til, ikke? Jo. Hvad der var overskud til. Men det er måske også netop det derfor, det er vigtigt at få fortalt, at som pårørende, der handler det ikke om du er tæt på eller ikke i en normal sammenhæng, fordi der er ikke nogen normal sammenhæng. Nej. Man kan lige så godt blive den, man faktisk får mest energi fra. Måske netop, fordi man ikke er alt for tæt på, Ja, ikke? ja. Jeg tror, der er en af dem, jeg havde mest gavn af, var en veninde, som ikke var super tæt på det tidspunkt, men selv havde haft brystkræft for 100 år siden. Og vi gik mange ture, eller flere ture, hvor vi bare talte sammen, ikke? Jo. Det var da, det havde jeg da ikke, det havde man jo nok ikke overvejet. Og hvis hun havde tænkt, ej, men jeg er ikke tæt nok på, det er der nok andre, der er, så var den jo ikke. Men hun har måske tænkt, jeg kan byde ind med noget, jeg har noget erfaring, hvis jeg kan give Ja, med det noget det er hjælp. selvfølgelig lidt lettere Ja. på den måde. Når nu var vi havde jo advaret jer om, at I ville blive inviteret ind i podcasten, og jeg har sagt ja til det. Hvad havde I gjort jer nogle tanker om, der var noget, I gerne ville sige? Det ser ikke sådan ud. Det klipper vi ud. Tak for invitationen til Spanien. Ja, lige præcis. Vi er til Spanien, der snakker om podcast. Yes, vi kommer. Og hvor er det fedt, I begge to er kommet ud på den anden side. Ja. Ja. Vi stadigvæk har Ja, Ja. det er det aller vigtigste. Ja. Og det her med, det er vigtigt, at vi snakker om det, og snakker om sammenholdet, så mange som muligt får lov til at lære det at kende. Fordi hold kæft, hvor er det genialt. Ja. Altså, det er det virkelig. virkelig unikt. Et virkelig unikt redskab. Ja. Så brug det derude. Ja. Altså jeg havde jo en oplevelse, som jeg også lige fortalte i morges, da vi lige snakkede lidt om det her, at jeg havde jo en veninde, et perifært, der var med i sammenholdet, og hun skrev så til mig, min far er kræftsyg, og han er sådan en nordjyde, der ikke snakker.
Og jeg har aldrig rigtig vidst, hvad jeg skulle gøre, eller hvordan jeg skulle komme ind. Og nu har jeg bare fået en forståelse for, hvordan han egentlig har det. Ja. Efter jeg har læst dine, og har en lidt mere en idé om, hvordan jeg kan byde en med at hjælpe. Ja. Så jeg tænker også, at den kan godt lave nogle ringe i vandet. Ja, det også, kan ikke? den Det der nemlig. med, at fordi man kommer Man helt kan lære med af ind det. på og vi glemmer jo lynhurtigt, ikke? I har siddet og kigget lidt tilbage, og vi har siddet og kigget lidt tilbage, eller det vi Nogle taler har. om, vi har gjort. Fordi man glemmer jo ikke, altså, hvordan det er, ikke? Og i virkeligheden, så er det jo lige det der, men når man lige står i det, man har brug for den der hjælp, ikke? Og det er jo egentlig også rigtig gerne det, vi vil med appen, det der med, at når du er lige der, hvor det er håret, der fylder, så skulle der på et tidspunkt være noget om håret, ikke? Altså nogle små dryp, ikke? Og der bliver mange flere tanker koblet på også, Ja, ikke? jo. Som man jo også glemmer. Hvordan havde jeg det lige der i den der situation? Ja. Faktisk i dag, så er det lige årsdagen på min fars død. Ej, er det rigtigt? Okay. Så det er egentlig sådan lidt smukt faktisk, Nej. at sidde her og have den her seance omkring at være sammen omkring et kræftforløb. Også Ja, efter. fordi han var Også efter, støde af Ja. kræft. Ja, Vildt, mand. ja. Så tak til jer. Ja, Så får du sgu lige en kram. Ja. Ved I hvad, vi må skåle for din kaffe. Det gør det. Det kunne også være sjovt at høre Men- til sådan nogen, der efter mange år, Ja. altså fylder Ja. det overhovedet, Men det er også eller det, jeg tænker. som vi snakker om, altså Det kan forsvinder man, jo aldrig. kan man tillade sig at blive ved med at snakke om det? Ja. At bliver folk trætte af det, eller sådan. Eller forsvinder det også for en selv? Ja. Fordi sådan kan det jo også godt være, ikke? Altså, at man ikke har... Så er man så videre. ligesom, ja. Nu er man tryg ved, at man er i Min live, mor, hun havde ikke? ikke brystkræft, hun havde kræft i halsen. Ja. Men lige da vi startede op her, der blev jeg virkelig berørt, og det er faktisk stadigvæk. Ja. Jamen, det er jo klart. Ja. Ja. Det er okay. Det er forståeligt nok. Men det var mere fordi, at jeg ligesom fortrængte det. Ja. Jeg fuldstændig fortrængte det, og lige pludselig poppede det bare op. Så det er også et meget godt billede af, hvad det er, det gør ved, at vi snakker om noget helt andet. Det rammer ind i ens egen Ja, det gør det. historik med kræften, ikke? Men det var også det der med at være pårørende, ikke? Og man, jeg tror, jeg lukkede af. For at og tog den kunne hårde være i det. for at kunne være i det. Ja. Vi har aldrig snakket om det. Nej. Og nu er der nogen, der skal give dig kram. Kom her, gruppekram. Marianne. Ja. Vi er Må jeg tage et billede? Ja, det er altså et godt billede. Det er godt, at solbriller på. Ja. Og du er også helt mørk derinde i den der Gruppekærlighedsboble. Ja. Det er jo bare så underligt. Altså, jeg har fandme... Nå, men det er jo det, det Men gør. jeg håber, det er godt, at... Men også fordi jeg tænkte, sad sådan og tænkte, hvad gjorde jeg egentlig for hende, ikke? Ja. Altså, Ja. jeg var simpelthen fortrængt det hele. Fuldstændig. Men jeg kan huske, at min mor ringede til mig, da hun havde fået diagnosen. Jeg vidste ikke engang, hun var blevet tjekket. Og hun var helt grædfærdig, og hun havde fået brystkræft. Og jeg var på arbejde og tog hjem. Og derfor så husker jeg nærmest ikke mere. Og hun har ikke... Det er den eneste gang, jeg har set hende græde over det. Det er nærmest den eneste gang, jeg har hørt hende tale om det. Ja. Resten har hun bare klaret selv. Vi snakkede om det, ikke? At man, der er altså også mange, der har sådan en lidt martyrrolle. Ja. Der er ikke nogen, der skal bekymre sig om mig. Sådan har min mor det Jeg også. skal nok klare det, ikke? Ja. Selvom Ja, hun det er sad den og ikke generation, kunne tror få du noget ikke? ud af det. Nej, jeg havde den faktisk selv lidt over for Jakob Okay. og ungerne. Det var sådan lidt, I skal ikke, jeg tager den. Det tror jeg også, jeg vil have, hvis jeg fik. Der er jo også Der er også noget nok praktisk i det, ikke? Fordi at der er jo... Dem, du er sammen med hver dag, det er en hverdag, der skal fungere. Ja. Og hvis alting handlede om dit forløb, vil kan det jo det heller bare... ikke. Vil alle brække sig jo. Ja. Altså, så på den måde er det jo også Det bare bliver fedt jo at have hurtigt sådan en- en som sammenholdet. Ja. Sådan en app der, ikke? Ja. Hvor man har Min alle mor, de andre. Min mor, hun Ja. ville aldrig skrive noget inde på... Nej. Nej. Nej, hun og det er aldrig nok gjort. noget generations Ja. måske, aldrig ikke? Altså, Ja, og min... Faktisk så kunne jeg godt ønske mig, at man kunne tale inde på talebeskeder. som var der kunne sådan en på transformeres. sammenholdet? Det Nå, var det var der. det, du godt kunne Ja. tænke dig? Men det kunne være, det kunne, man kunne lave sådan, så det kunne transformeres om. Så det var Ja. Ja, fordi altså, der kan man jo sige, at den ældre generation, Ja. som måske har lidt Ja. svært ved Ja. sociale Men medier. hun gør det ellers. Nej, men Nej, så kunne man jo have en, der skulle man lære. administrerede den for Ja. en, ikke? Ja. Som ligesom kunne give beskederne videre, hvis det var. Ja. Jamen, altså, jeg kan jo se med min egen. Jeg sagde det jo ikke til nogen. Nej. Mine Nej. forældre og min søster og Anne vidste, og så min veninde Jette. Ja. Ellers var der ikke nogen, der vidste. Kitty Og hvorfor? Er det så Ja, I fik fordi, det at, at vide Ja, jeg fik det undervejs. men Men, hvorfor? men, jamen, Er det så det fordi, bliver at den, man der tænker, vender. man kan ikke bruge det til noget? Altså, ja, fordi I kan jo ikke gøre mig rask alligevel. Nej.
præcis. Og jeg faktisk tænkte, nå, men det er jo ikke alvorligt. Jeg er jo ikke brystkræft. Altså, det er jo ikke alvorligt. For det er sådan lidt bagefter. Det er kræft. Ja. Altså, hallo, det er jo i kroppen. Det kan jo sprede sig. Det kan jo, altså, der er jo ikke... Og det er heller ikke synligt, så Nej, derfor så gør det også nemmere. Ja. Og så det var sådan lidt, nå, det var der ikke nogen, der vidste. Og så sørgede jeg bare for, i forhold til min undervisning og kor og sådan noget, at jeg skulle kun have den der creme 2 gange om ugen. At jeg ikke havde haft den på om natten, dagen før jeg skulle noget. Så havde jeg fri dagen efter, fordi der var jeg virkelig dårlig. Ja. Så der var ikke nogen, der så mig. Fik man også kvalme og sådan noget af cremen? Ja. Altså virkelig Ja. havde det elendigt. Men jeg havde jo købt ind inden og lavet mad og sådan noget, så alt var jo klaret til den dag. Så var jeg bare hjemme. Ja. Og folk vidste jo ikke, hvor jeg var. De har jo bare tænkt, om du er måske i Holbæk og er klient, eller du er et eller andet sted. Hvad ved jeg? Du er bare ikke hjemme. Nej. Jeg synes også, det var dejligt. Det var corona under hele mit forløb. Men måske Men det vi behøver bare, ikke at forholde sig. måske vi bare generelt, altså uanset sygdom eller ej, skal være bedre til en gang imellem at række ud. Noget. Jamen, jeg ved ikke. Jeg havde det fantastisk med, at der ikke var nogen, der vidste det. Ja. Og jeg havde ikke brug for, der var flere, der... Jeg var også sådan lidt bange for, hvis der er nogen, der begynder at sige, jamen hvordan går det? Så ville jeg hele tiden blive trukket tilbage. Ja. Ved nu, hvis jeg havde en Præcis. god dag, og så er der nogen, der begynder at sige, hvordan har du det skidt i dag? Eller hvordan hold op. Ja. I Det var dag det, en jeg god synes, dag, der var så lad være med at så... sige det. Det var det, der var så hårdt i starten, fordi der var eneste dag, var der noget, en besked, det eller var noget, man et skulle hårdt holde sig program, til eller noget. Man havde bare ingen pauser, vel? Nej. Altså, så man skattede virkelig de Det der var pauser, måske, der kom det var måske efterfølgende. også bare i bund og grund det, at mange gange, at man tænker på, når man I var virkelig fedt op, og så det kan man, ved man jo også med jeres forløb, ikke? Altså, det var jo et stramt program, ikke? Altså, så man havde det måske også sådan, man havde ikke lyst til at komme på tværs af de der program, men Nej, det er rigtigt. Det kan være rigtig svært, ikke? Ja. Og det bliver nok aldrig nemt at finde ud af, hvad man skal tilbyde, eller hvordan man skal agere. Vel? Altså jeg kan huske, at jeg havde nogle kollegaer, der ville komme forbi med en blomst, og der havde sådan, ej, det orker jeg simpelthen ikke. Nej. Og så blev hun enormt insisterende, og jeg blev faktisk lidt irriteret. Og så kom hun op, og så var det så hyggeligt. Ja. Og det så var hun faktisk der, lige det, vi så havde... var hun der kun en halv time, hvor jeg sådan tænkte, altså... Og det er måske også bare det, at man ligesom skal opfordre til, jamen gør det, men sørg for, at det bliver et kort besøg. Altså andet er der måske ikke i det. Jeg ved heller ikke, hvordan jeg ville reagere. Altså, jeg har passet min far i de der 3 uger, hvor jeg havde hvad hedder sådan noget? Sygeorlov. Ja, fordi han var i et terminalt forløb, ikke? Så der var jeg selvfølgelig de 3 uger meget intensivt på. Men man har også selv et liv, der går videre, og så er der nok sådan noget også sådan, så er det lidt nemmere at forholde sig til, at man har så travlt til, fordi så... Man bliver også lidt omsorgsdøv. Altså, synes jeg af at være meget i det for hinanden. Altså, hvis man er tæt på som pårørende, og virkelig er i det, ligesom du har været for din far og sådan noget, så synes jeg også bare på et tidspunkt, bliver man jo også sådan lidt omsorgsdøv, eller hvad man skal kalde det. Altså, fordi du kan ikke bare være der empatisk 100% hele tiden. Nej. Fordi, altså, der kommer praktik det er hårdt at være pårørende. Og, altså, ja, det er hårdt. Og det er, altså, fordi man både har sig selv, og man har den anden, og man ved ikke rigtig, hvad man skal gøre. Altså, det er enormt hårdt at stå på sidelinjen, tænker jeg faktisk. Ikke? Ja, og måske især hvis patienten ligesom kører op og ned hele tiden, ikke? Så har man tendens til at følge med. Jakob, han var jo også sød til at komme ind, ikke? Altså, han var jo egentlig meget inde hos dig. Ja, han var rigtig god til at netop bare, altså, at være der uden at ville noget. Ja. Altså, vi skulle ikke ud og gå tur, vi skulle ikke have mad, vi skulle ikke alt muligt. Nej, bare være. Ja. Så uden sådan at skulle noget, så bare det, han var der. Og det er måske også meget godt feedback at give videre. Altså bare det der med, at man er der på et eller andet plan, uden at... Ja. Og det er måske også det, man får lidt af den der sammenholdet, at det kan godt være, at man ikke er der, men man er der lidt i de der beskeder, man svarer lidt tilbage, eller sådan, fordi man læser dem jo faktisk. Altså, jeg var jo lige så dårlig til at være pårørende til dig, som alle de der ting. I har siddet og tænkt på, var det fuldstændig de samme, jeg sad og tænkte på med dig. Men det, der sådan hjalp mig lidt, var, at du tilkendegav, at alt det, jeg havde skrevet og sådan noget, kunne du bruge til noget. Så havde jeg det alligevel lidt sådan, og så hjalp okay, bidrag. men jeg vidste heller ikke, hvor meget jeg skulle ringe til dig, eller whatever, vel? Og det er bare, det er på en eller anden måde lidt nemmere at sige, du skal bare sige til, ikke? Ja. Men det er bare ikke Det er svært at gøre det, ja.
Jeg havde også med dig, kan jeg huske, da du skrev din første eller anden besked på sammenholdet, at der skrev du der med det ret, det ligesom er et sted. Mm. Så kan jeg huske, at jeg tænkte mig, at jeg så overhovedet ringe til dig. Nå, ja, det kunne man også godt forstå sådan. Og så sagde du, at det var hårdt at snakke i telefon, hvor jeg sådan tænkte, så skal man ikke ringe. Det er ikke så godt at ringe, så. Men lige med mig er det faktisk ikke så godt at ringe, for jeg hader at tale i telefon. Ja. Så der er jo bare mega meget forskel, så hvordan fanden skal man kunne vide det? Og der tænker jeg, som du siger, måske skal man bare spørge. Måske skal man bare spørge, må jeg så ikke ringe? Er du helt fri for, at jeg ringer så? Eller hvad? Altså, det gjorde min kusine, kan jeg huske på et tidspunkt. Så skal jeg skrive til dig, eller skal jeg ringe? Ja. Eller skal jeg bare lade det være? Agtigt, ja. Jo. Det var meget nemt at svare på egentlig. Jeg har gode fif til, hvordan man kommer ud over rampen, både til os og til sammenholdet. Ja. Så må I godt skrive på vores Insta med gode idéer. Ja. Men det er en målsætning. Det er det. At få spredt så meget ud som muligt, ikke? Ja. Ja. Og nu ved vi jo rent faktisk ikke, hvad vi skal hive fat i næste gang. Fordi nu er vi lidt på ferie. Ja, nu holder vi lidt ferie. Ja. Nu skal vi ud og gå Camino del Rey. Yes. Så ja, alle sammen. Det bliver godt. Det bliver så godt. Men jeg tror da, vi vil sige mange tak, fordi I ville være med. Ja, og jeg tænker, fordi vi måtte. Ja, der kommer jo nok helt sikkert en selfie ud på den der Instagram, for dem har vi taget mange. Ja. Og så måske lige lidt info om sammenholdet, ikke, på vores Insta og Facebook. Ja. Så tænker jeg, at vi vil rigtig gerne lave noget mere omkring det at være pårørende. Mm. Så er man pårørende til en brystkræftsyg, så må man meget gerne henvende sig. Så vil vi rigtig gerne lave en seance omkring det. Med sådan lidt mere at gå i dybden om, hvordan det er at stå over på den anden side. Ja. Så vi også kan blive klogere, os der sidder i det. Ja, fordi det er mindst lige så vigtig en mission, synes jeg faktisk, ikke? Som det selv at være i sådan et forløb. Ja. Men tak, fordi I vil være med. Selv tak. Selv tak. Og så tales vi ved. Det gør vi. Det var så hyggeligt herude i solen. Jeg håber vi ikke, der er for meget bilstøj. Nej, det bliver lidt spændende at høre det her. Ja. Men på genhør hedder det. Ja.